seriøst klask. Det der, det er ikke kun mig, det er også Steff. Ej, det er uheldigt, man kan det. Så kan vi lave den her. Og så. Jeg skal seriøst med. Jeg spytter af helvede. Kæft, hvor er du stiv, mand, dit fulde apparat. Nej, peber hele tiden. Ja, din mor er lampe her. Kom, gå lampe her. Ej, kæft, hvor er jeg dårlig til at ramme. Giv mig lige, jeg var også på en. Come on! Come on! Det er aldrig startet! Det er så op. Jeg er oppe herhen. Jeg er oppe herhen. Hvad laver du? Hold da væk, Kasper. Du har mærket musklerne, hva'? Skål, lad os. Pause. Skål. Pause!